Vi ved jo alle sammen, hvordan det endte jo. Nu har jeg slået dem ud alle sammen alligevel. Det er bare for Carl Froch, som har holdt fokus nu. Holdt koncentrationen. Og lade være med at spille smart og være frygtløs. Man skal have respekt for slagkraften. En lille reparation over Carl Frochs venstre øje. Det er en nem boksning for Froch lige nu. Så Uli Wegner i tyske ringhjørne ser lidt opgivende ud nu. Ja, det er med hånden under hagen. Han kan ikke stille noget op. Der var lige en lille varsel om, at han er med nu. Han har ingen kontakt. Og jeg tror faktisk helt ærligt, Carl Froch, han går og hygger sig deroppe i øjeblikket. Han ligner en, der nyder at være der. Han ved godt, at det her, det kan undgå at blive slået ud, så kan det her ikke gå galt. Så får han sit bælte tilbage igen. Altså godt det, han laver. Glimrende bokser, Carl Froch. Finder venstre jabbet højde, så går han over, trækker over på siden og slår venstre dyb til leveren i stedet for. Dygtig bokser, Carl Froch. Fornøjelse at se. Abraham kan intet stille op. Ja, han har for let simpelthen. Han går ikke engang efter at slå den hammer der nu. Og han er simpelthen... Jeg tror bare, han går og venter på, at kampen snart kan slutte. Carl Froch holder ham væk med sin venstre. Der kommer lige den der desperation, og så er ikke skyggen af at ramme. Glimrende jab fra Froch. Virkelig ved at sætte Abraham på knæ. Det er ude i boksningen nu. Han virker også forholdsvis ubesværet, når han kommer over i sit røde hjørne. Carl Froch. Sauerland til højre, Mikkel Kessler til venstre. Det ser ud som om, at Carl Froch, der mistede sit WBC-bælte til Mikkel Kessler, vinder det tilbage.